Ja, et skide sjovt spil. Det går som det andet spil også ud på, at du får nogle opgaver, hvor du har noget i retning af 5 sekunder til at løse opgaverne, og så er det sådan nogle virkelig, virkelig små og sjove spil, hvor du skal gøre et eller andet. Det næste spil, det er det spil, jeg lige har anmeldt. Det er Kirby's Power Paintbrush, hvor at du som Kirby i en boldform skal trille ham igennem nogle baner ved at tegne en regnbuerute, som han så skal følge, og så besejre dine fjender på den måde. Det er et super sjovt spil, og med mange timers spilletid i. Jeg giver det 8 ud af 10. Og så det næste spil. Det er et Star Wars spil. Det er Star Wars Rebel Strike. Det er en forfølger til de to forrige spil, Rogue Squadron og Rogue Leader. Det er et Star Wars spil, hvor du flyver rundt i de forskellige Star Wars fartøjer. Og i den her version her kan du så også være på gåben og overtage jordfartøjer. Du skal så løse dine missioner ved at skyde eller lægge fælder, eller bare nok nogle soldater. Det er et super sjovt spil. Der er mange baner, plus at i den her version her, der får du hele den forrige version med i en multiplayer-udgave, så du kan spille hele Rogue Leader med to personer. Og det har jeg selv prøvet. Det var pissehammerende sjovt, og det fik meget min ven en masse tid til at gå med. Det er et super, super fedt Star Wars-spil, så 8 ud af 10 til den. Og så skal vi til det måske mest undervurderede adventure-action-spil til konsol. Det er Beyond Good and Evil. Det er et adventure-spil, hvor du som heldinde Jade skal ud og løse en masse missioner og på eventyr med din gode ven, en stor gris. Der er både rumskibe og motorbåde og pistoler og våben og det hele med i det her spil. Der er også flot grafik, og der er en masse karakteristiske ting med spillet. Det er et super, super fedt spil, og det kan købes for næsten ingen penge i forhold til alle mulige andre spil. Det er et rigtig godt spil. 8 ud af 10 til den. Og så er der Advance Wars, som jeg anmeldte i en tidligere episode af Nintendo-hjørnet. Det er et strategispil, hvor du har et overview over en masse tropper, du styrer rundt i form af tanks og antiluftskyts og flyver og ubåde og både og alt muligt artilleri. Så skal du så besøge dine modstandere ved at rykke nogle felter og så angribe og totalt destruere dem. Super, super fedt spil, og noget af det bedste i genren, jeg har prøvet. 8 ud af 10 til den, det er noget af det bedste, der findes til Nintendo DS i øjeblikket. Det næste spil, det var i Nintendo-hjørnet i sidste omgang, det er Mario Kart DS. Dengang havde vi bare ikke haft det så længe, så det var en meget, meget sparsom anmeldelse, vi gav. Det er Mario Kart, når man kender ham bedst, i go-kart-form. Du kører så en masse race med Mario eller en anden figur, som der så skal vinde nogle race og sådan noget. Der er desuden mulighed for at spille online, og jeg har selv prøvet det nu, hvor man kan gå rundt udenfor, hvis der er nogle forbindelser. Så kan man finde en forbindelse, og så skal man bare connecte, og så er man online og kan spille imod alle fra hele jordkloden. Og det kræver ingen modifikationer eller stik eller noget som helst. Men hvis man godt kunne tænke sig at bare spille derhjemme med sit almindelige internetforbindelse, så kan man godt få et stik, som man bare plukker ind, og så kan man spille online derhjemmefra. Det er et super, super, super fedt spil, og også en af de bedste til DS i øjeblikket. Og så skal vi til min store favorit. Det er Zelda Wind Waker. Det er ved at være lidt gammel efterhånden, og her i de her dage, hvor det nye Zelda Twilight Princess snart kommer, så er det jo ikke så nyt længere. Men alligevel, det er Zelda til GameCube, og det er noget af det bedste til GameCube, synes jeg. Det er Zelda er et adventure-action-spil, hvor man render rundt som helten Link i en 3D-verden. Og i den her version, der kan man så også samle både på et kæmpe, kæmpe ocean, der er faktisk mere vand, end der er land. Man tager så rundt til de forskellige øer og skal løse mysterier og klare dungeons og besejre bosser og alt muligt. Alt hvad hjertet kunne begære, og en rigtig masse puzzles også. Man kan også koble spillet sammen med sin Game Boy Advance og prøve nogle andre sjove ting og få power-ups og alt muligt godt. Det er et super, super fedt spil og kan klart anbefales som det bedste GameCube-spil, der findes til dato. Så 10 ud af 10 til Zelda Wind Waker. Det var Nintendo-hjørnet for den her gang. Vi håber, I har syntes om det.
Vi vender tilbage næste gang med en masse andre spil. Til den tid, så er det ellers bare god jul og godt nytår, og så må I huske at få spillet en masse Nintendo.